Hej, vi er i dag taget ned til Helsingør by for at snakke med alle de juleglade borgere, som findes her i Helsingør by. Og som I kan se, så er byen spækket med juleglade. Ja, jeg er pænt sikker på, at der er nogen herovre. Så der var heller ikke nogen mennesker. Nu vil vi lige høre den her måge, hvad de mener om julen. Om de er klar til... Nå? Er I klar til julen? Undskyld. Er I klar til julen? Hvad er dit forhold til julen? Yes. Vi har simpelthen fundet en borger fra Helsingør, og nu vil jeg lige spørge, hvad han synes om julen. Undskyld. Jeg står her sammen med... Emil. Hvad synes du om julen, Emil? Det er hyggeligt. Er du på vej ud og købe julegaver? Jeg er bare på vej hjem. Hvad synes du om julen? Er du klar til julen? Ja, Anton han er parat. Er du ikke interesseret i noget? Nå. Hvad er dit forhold til julen? Nærmest ikke eksisterende. Jeg er bedøvende ligeglad. Du er bedøvende ligeglad om julen? Ja. Undskyld? Hvad er dit forhold til julen? Do you like the Christmas? Yes. Oh, you don't come from Denmark. Yeah. But what about New Year? New Year with the fireworks and. Nu er det jul, glædelig jul. Er det koldt? Er det? Hallo? Hvad er dit forhold til julen? Jeg bryder mig ikke om julen. Nå. Ja, der er i hvert fald pyntet rigtig godt op til jul her i Helsingør, men det virker ikke helt som om, at borgerne i Helsingør lever op til juleglæden. Desværre. Det var alt for denne gang. Tak fordi I så med.